Velkommen til. I dag skal vi prøve Mythic Worm Only Challenge. Man må kun bruge Mythic Worm, og ikke nok med det, gør vi det i Zero Build, det game, hvor man ikke kan bygge. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere det gratis, og kunne være mega fedt. Husk at bruge Golden Jay i Item Shop, det er sat enormt meget stor pris på. Den her mega fede Golden Jay plakat er lige kommet. Hop ind på goldenjay.dk, eller tryk på det øverste link i beskrivelsen. Og vi lander altså herover ved, jeg snod de først, han har altså en Mythic Pump. Og til at tage boss noget med, må jeg altså jeg godt bruge andre våben, fordi ellers er det ja, helt umuligt. Så lad os lige få, jeg har fundet nogle våben. Og har vi en pistol. Det er den start. Lad os prøve at gå ned og få Peter ud. Han går rundt der. Åh, det skal altså bare, jeg skulle sløse med alle de her våben her. Sådan så vi, jeg får dem hurtigt ud. Ja, de skal også lige ud. Nice. Han har slet liv tilbage med dem. De der, de kommer altså også i vejen. Dem skal vi virkelig også ud, fordi de kan altså også redde rigtig meget. Men han har så lidt liv tilbage. Og fik vi ham. Så det er bare lige den sidste, der skal ud. På en nice nok. Og så smider vi altså ja, alle de her våben her. Så tager vi den der med, og så har vi altså det første med, vi får dem nu. Lad os lige komme ned til, jeg får den her ned, så vi kan få noget ja, healing eller sådan noget til med. Og hvis jeg åbner kortet, så har vi altså helt over ved ja, Grand Glacier. Den er altså ikke blevet taget. Reckless er heller ikke blevet taget. Så der er altså flere mythics derovre, vi også skal hente. Og der er et pixel, kan vi få poppet i hvert fald. Og her der kan vi ja, ikke gøre noget, fordi Mythic Worm, dem kan man altså ja, ikke sætte mods på. Så hvis jeg prøver en gang, kan man altså ikke gøre det. Men der var ikke så meget healing dernede, det er en, ja, en lille smule ærgerligt. Men lad os bare hoppe på det her board her, så bare jeg kommer afsted. Der er bandage der. Nice. Der er lidt mere. Og så har vi altså lige af her, og så får vi lige købt nogle ja, pixels. Dem bliver meget gerne med. Og medkits, det kan vi også godt tage. Så har vi altså brugt en del guld på det. Men der skyder helt derovre. Oh, snupper vi dem der. Så skal vi altså prøve at fight dig nu med ja, kun den her pump her. Den sad meget godt. Så bliver vi nødt til at flyve væk, fordi vi kan jo ikke hoppe af og bygge. Det var ellers tæt på at gøre. Åh, vi drejer rundt. Kom for 108. Et til skud. Okay, nice. Det var altså første kill. Og du har floppers, men der er kun én. Og minis, der har vi altså den der medalje her med den. Så vi kan da godt tage det med. Og ja, våben kan vi ikke tage, fordi de er altså ikke mythic. Man kan se både Reckless og den der Grand Glacier. De er altså begge to taget. Lad os prøve at se, om vi kan fight fencing her. Få det mythic, der er herinde. Jeg tror næsten personen ned i Evolden, kunne du godt se ud til. Så lad os prøve at gå ned og kigge en gang. Evolden er ikke åbnet. Okay, mærkeligt. Vi lægger flere shockwaves. Wow. Så altså gemme sig. Det er rimelig snit. Ej, kom her. Hvor er så snit. Yep. Og så er det ikke engang dig, der har den der mythic der. Men du har da det der som mobility. Den vil jeg gerne have med. Og den er jeg også mythic. Men altså stadig et sted, der jeg gemmer sig. Som skulle være et eller andet sted her omkring. Der har vi porterbunker. De er sindssygt gode i Zero Build. Dem skal vi så meget med. Op på taget så en. Yeah. Ramt. Ramt igen. Ej, du slidt. Ja. Det var altså dig, der havde ja, endnu en medalje. Okay, lækkert nok. Så har vi det der våben, der er altså også en mythic. Så nu har vi også en striker. Hvilket er sindssygt godt. Så det er altså to mythic våben, vi har nu. Og det ser meget godt ud hernede i ja, vores loadout. Lad os lige få poppet pixel, og så tænker jeg bare, vi skal hen på ja, vores hoverboard igen. Så bare kommer afsted. Der har vi pizza sat op på bordet her. Lad os se, om vi kan finde nogen ja, andre, der har mythics. Der har været en fight derude, ser det ud til, fordi der ligger bare en medalje. Lad os prøve at tage ud og ja, se, hvad der sker derude. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvad du spiller. Er det Zero Build eller er det Build Mode? Det kunne være meget sjovt at se. Jeg synes, jeg så fodtrin herovre. Lad os lige ja, fight den person. Yep, dernede. Så går vi ud her. Wow, lige der. Du får altså ikke lov til at flygte. Det kommer altså ikke til at ske. Men alle dine ting kan vi ikke tage. Udover pizza selvfølgelig med den. Det har vi. Så er det tilbage på portet igen. Og så lad os bare op til en medaljen er blevet taget. Så kan vi da fight personen. Åh, jeet. De her hoverboards, de er sindssygt grineren. Jeg elsker virkelig bare at flyve rundt på dem. Han spiller der. Kom for 40. Jeg prøver at lade os at flyve op igen. Åh, hvor er du henne? Du er dernede. Ej, du skød dig selv. Så læser vi dig bare i luften. Du havde altså ingen chance. Snupper vi alt det, vi nu kan. Så er det ellers bare videre igen. En med medalje tæt på, kan jeg se. Øj, hvor er du så henne? Du er måske i bilen. Lad os prøve at se en gang. Yep, der er du. Jeg har set dig. Så prøver du at flygte fra mig. Jeg skal altså efter dig, fordi det kommer altså ikke til at gå det der. Han får 29. Bare skyde bilen sådan, så den jeg springer. Jeg kan ikke have særlig meget liv tilbage. Åh, nu springer den. Jeg skal bare lasers. Ej, nu prøver at flygte igen. Kom nu her. Jeg er gået ud her. Okay, nice. Så tager vi den der. Og du har ja, også et mythic der. Så jeg tror bare, vi jeg dropper de her ja, pizza her. Så har vi altså endnu et mythic nu. Så alt i vores loadout, det er mythic. Også lige fra porterbunker. En meget tæt på, der har mange medaljer, kan jeg se. Åh, det er dernede. Kaster vi den der. Ramt. Ej, så dør vi. Øv. Okay, nu prøver jeg at starte hernede ved ja, Reckless, og så få hendes mythic. Hvor går hun så rundt henne? Hun er dernede. Okay, super. Vi skal bare lige ud en gang. Og hun rammer altså ja, rigtig godt. Du er færdig lige om lidt.
Oh, sådan der. Tager vi af din mythic medalje. Vi skal bare smide alle andre våben. Sådan der. Så nu der har vi altså af den her SMG, som vi kan se. Altså det eneste, hvor man kan bruge. Så vi skal helst have fat i. Jeg kan også gøre os autoshotgun. Eller den der pumpshotgun nede fra Snooty af. Hvis jeg åbner mappet, så er begge medaljer ikke engang taget. Dem skal altså lige hen og prøve at få. Sådan, så vi kan få deres mythics. Og der er heller ikke noget, vi kan bruge her, så vi skal bare lige have skuddene. Så er det bare på hoverboardet. Og så har vi dem, der er taget afsted ned mod Snooty. Selvom det kunne være lækkert med. Jeg kan også gøre os autoshotgun. Den er nemlig sindssygt god, især i zero build. Lad os prøve start med en Snooty's pump. Åh, yeah. Man kan bare flyve langt på dem her. Det er helt sikkert. Det nærmer så Snooty, det altså. Derude, som vi kan se. Hvis jeg åbner kortet, så ligger medaljen stadig derude. Så jeg tror altså ikke nogen, der er landet derovre. Selvom der er skud, kan jeg se nu. Vi har altså den her mythic her. Og vi skal bare afsted og fejle. Jo, han er ved at tage skade nu, men det er nok til stormen, tror jeg. Men der er aldrig til at vide, det kan være, der er en spiller derinde. Der var en NPC der. Der var en til. Jo, der har været nogen her. Men det er åbenbart ikke taget. Jeg peter ud, som går derop nu. Så! Jeg skal bare lige læse sådan en gang. Og der døde du. Nu er altså til stormen. Så tager vi din pump med. Den der skal vi også med. Så nu har vi altså to mythics. Og stormen den gør rimelig ondt, så vi skal bare afsted med det samme igen. Så lige hen forbi stationen herover, fordi vi bliver nødt til lige at tage et medkit eller heal op. Og så ikke vi har 30 liv, så køber vi den derovre. Og lige en til gang. Okay, nice. Og vi burde næsten også tage det der tårn derovre, så vi kan se de næste zoner. Men stormen den er sådan rimelig langt væk. Men jeg tænker, vi gør det. Vi går altså dernede. Plus vi har det her hoverboard her til, og jeg kommer op med kortet rigtig hurtigt. Prøv lige at se, hvor meget vi læser dem. Altså, de her mythics her, de kan et andet. Så dropper vi af pizzaen. Og så skynder vi os op med kortet, så vi ikke tager alt for meget skade til stormen. Så går vi af her ind med kortet. Så nu der kan vi altså se de næste zoner. Og i Shirtbill, der er det en kæmpe, kæmpe, kæmpe fordel. Især til sidst. Vi har også port og bunker, så det er rigtig godt. Tænker på at tage op til Atlavis deromkring. Så få autoshotgun. Den har vi nemlig ikke prøvet. Så lad os prøve at tage hele vejen derop til. Og der har vi jo et campfire. Det kan vi da godt lige stoppe noget healing fra. Så vi har fuld liv. Hvis jeg kigger på kortet, så er den altså stadig derop. Men der kommer en. Vi går herhen et eller andet sted. Den ser meget godt. Og så. Det var første kill der game her. Lad os prøve at komme op til den mythic derop, så vi kan få autoshotgunnen. Skulle være her omkring. Så er den meget tæt på. Tænker lige, vi går af her, fordi der har ikke så meget strøm tilbage. Så tager vi et nyt et, som er 100%. Men jeg tror, de skal til at fight nu. Der er to medaljer derop, så det kan blive så godt det her. Der er en på jeg toget der. Det var sindssygt slidt. Jeg laserede sindssygt meget der. Jeg må altså i busken. Ej, jeg missede. Der var altså endnu en medalje der. Så har du den der mythic. Den kan vi da godt tage med. Pixel, det får vi også lige poppet. Den anden person skulle være rimelig tæt på, ser det ud til. Lad os prøve at tage op på bordet og se, hvor du gemmer dig henne. Du derop. Yeah. Så skal der lasers. Ej, så dør jeg. Jeg skulle bare ramt et til skud. Hun overlever med 6 liv. Okay, tredje spil. Nu har vi den, og nu starter vi altså med shotgun her. Så kan Peter få den der. Og skal han ellers bare lasers nu. Og så et til skud. Okay, nice. Så kan vi bare lige have dig ud. Så tager vi den der medalje der. Så tager vi shotgunnen. Væk med alle andre ting. Så lad os lige skynde os ned i vaulten. Og se, om vi kan finde noget mere healing. Der var minis. Den kan vi da godt tage med. Selvom vi har jo en medalje. Og pixelet kan vi også tage. Jeg tror ikke, der er andet, vi kan bruge. Så tager vi hoverboardet. Hvis vi åbner kortet engang, så kan vi altså tage til fencing. Der er stadig medalje. Det er faktisk alle steder. Det er sindssygt nok. Men lad os starte over ved fencing. Og der har vi et airdrop. Det kunne vi også godt bruge. Lad os lige få snuppet det. Så dropper vi shockwaves. Fordi i zero build, der er det sindssygt vigtigt at have mobility med. Send en shockwaves raptor eller dem her, som jeg holder. Så vil sige det. Og så port og bunkers, det er altså de vigtigste ting. Man kan høre nogen, der fighter her. Jeg tror bare, vi går af her. Der har vi bossen med den. Altså slet ikke en eneste, der har skudt på inden. Og det bliver altså ikke så nemt med bare et shotgun her at tage ud. Der kommer en spiller derovre. Han får 35. Kom igen. Det var første kill. Han er på at tage bossen ud nu. Vi får på det der pixel der. Han får 44. Kom igen. Ej. Så går vi op her. Ej, du er derinde. Du crackede. Jeg fik dig. Og tager en anden person efter mig. Der skal jeg skynde mig at løbe. Og poppe et pixel her. En, der løber på toppen af taget. Ham for 100. Ej, missede. Ham igen. Okay, nice. Vi skal bare afsted, fordi vi har altså sindssygt lidt liv. Så vi må lige tage medaljen bagefter. Lige få spist noget pizza en gang. Så lad os prøve at tage op og se, om vi kan få medaljen, selvom der altså er en til spiller heroppe. Tager vi den der, og mythic har vi også. Så skal vi bare afsted, fordi det skal altså ikke løbe lige nu. Vi har kun 31 liv. Sådan der. Så er vi fuld liv igen. Der kommer en.
Ramt hårdt. Hvad så? Ja, vi fik dig. Okay, sindssygt med den. Så skulle en 11 liv. Der skal lige spise noget pizza. Så tager vi pizzaen der med. Hvordan spiller der? Oh, nice. Det var et til kill. Nu er en der på bjerget, kan jeg se. Ramt. Nu skulle bare lige have to skud. Okay, lækkert nok. Så tager vi riften. Og der er en med to medaljer, der er meget tæt på. Jeg er lige hernede under. Ramt. Du er meget slidt. Altså, ned under her. Der kommer også en storm nu. Nu er der. Har sigt dig. Okay, så. Ja, vi fik dig. Og sindssygt nok, så har vi altså endnu flere medaljer. Vi skal altså bare afsted nu, fordi personen er altså ikke herop. Så vi tager ned igen. Nu har vi altså tre Mifix-manden. Der er stadig ingen porter bunkers, hvilket ikke er så godt. Vi er nede på, der er fire tilbage alt, så det vil sige tre andre. Og næste zone går op på bank igen. Jeg håber, den vil være hernede, fordi igen, vi har ikke nogen porter bunkers. Så jeg tror altså, jeg dropper den ene Mifix og tager crashfats med. Fordi hvis nu det går helt galt, så det er meget rart at have noget ekstra mobility. Der er en deroppe, der står og jeg holder øje med mig. Det kan jeg ikke lide. Ej, der er en anden spiller der. Og bare køre væk igen. Fordi jeg bliver nødt til at fighte den person, der er deroppe, som I kan se. Så jeg går ud her. Ramt hårdt. Og så. Ja, vi fik dig. Okay, sindssygt. Skynd mig at spise pizza, fordi vi har sindssygt et liv. Så lige få den der medalje med. Så kan vi tage Oscars Mifix. Så tror jeg, at vi smider crashpads. Så har vi altså tre Mifix-våben. Dernede. Så tager du bare det der shield frem, ven. Ja, det kan du altså ikke holde op. Slet ikke mod de her Mifix'er. Så det var altså Mifix for morgen i Zero Battle. Husk at give videoen et kæmpe stort like. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.